Luften vi indånder. Vandet vi drikker. De ting vi bruger hver dag. Ting der bare er der, mens livet leves. Ofte lægger vi ikke engang mærke til de test og det arbejde, der holder os og vores omgivelser sunde og trygge. Og det er okay, for vi har andre ting at tænke på. Hverdagen skal fungere, og livets puslespil skal lægges. Affaldet skal smides ud. Græsplænen skal slås. Og børnene skal i børnehave. Alt omkring os bliver grundigt analyseret i laboratorier verden over, før det ender i eksempelvis din mave eller i din næse. Aktiv testning for livet bidrager til en bedre livskvalitet for mennesker i alle aldre. Dem du holder af. Og ja, også dem der ikke betyder noget særligt for dig. Men det bidrager også positivt til globale miljømål, bedre græsmarker, mere frugtbar jord og god dyrevelfærd. Med andre ord, der er behov for grundige analyser, for at du kan have tillid til de produkter, du bruger hver dag, så du og dine nærmeste kan nyde livet trygt, mens det udfolder sig. Eurofins. Testing for life.